Goddag. Som altid op til jul og nytår, så er ham fra værkstedet tilbage, det er mig, og som vanen tro, så har jeg husket min Marcel-hat. Samtidig med, så har jeg også lavet en lille sang om et meget højaktuelt emne. Så rigtig glædelig jul og godt nytår alle sammen. Lad os komme i gang. Det er december, den mørke tid. Et lys kan lyse op. Så jeg købte en kæde med mange lys. Jeg synes den var så flot. Men konen hun sagde, det er for lidt, så flere skal der til. Jeg gik i Silvan og købte mere, så hun kunne få som hun ville. Der var et lys, der var to lys, og en hulens masse mere. På en stige stod jeg og dinglede, for at sætte flere og flere kædelys, der lyser natten op, så den bliver lys som dagen. Konen kommer, inspicerer og siger, der mangler lys på det tag. Happy wife is happy life, er hvad jeg nu har lært. Men at regne ud, hvad hun gerne vil have, det kan være svært. Jeg er på penge, jeg ikke har, på lys og klokkespil. Men hvad gør det, når det ikke er nok? Hvad fanden er det, at hun vil? Jeg synes det er fint og flot, men kan se der mangler noget. Taget det er goldt og dødt, som isen på dit hoved. Der var et lys, der var to lys, og en hulens masse flere. Her har jeg knoklet i mange dage, og nu vil hun have mere. Nej, nu synes jeg, at det er for galt. Det er ligesom, at det stikker af. Da hun så det, og så sagde, der mangler lys på det tag. Der mangler lys.